Hej, jeg vil høre, om I kunne låne mig penge til at købe en lejlighed i København. Hvad mit job er? Jamen, jeg er historiefortæller. Det, om det er et rigtigt... jo, det er et rigtigt job. For mig er det jo rigtigt, eller det er jo det, jeg laver. Så det er jo ægte. Om jeg har lønsedler for 3 måneder? Jeg har en masse andre sedler, der viser noget om indkomster i forhold til op og ned og okay. Du kan allerede sige nu, at du ikke kan sælge mig en lejlighed i København. Det er okay. Jeg har en. Altså, jeg har en lejlighed. Jeg vil bare lige prøve at komme forbi og se, hvordan det var. Jeg tænkte, og det er jo lige meget, om jeg kommer og er historiefortæller, eller om jeg kommer og har et helt vildt højt betalt job om. Altså, der er jo aldrig nogen, der vil låne mig penge til en lejlighed i København lige nu, vel? Altså, jeg købte bare på et heldigt tidspunkt. Jo, der er helt sikkert bedre måder at bruge en onsdag på, end det her.